hedder Sveniak. Hvad? Sveniak. Jeg kommer næsten direkte fra Oksbøl. Kender du Oksbøl? Nej. Åh, hvordan fisen skal jeg nemlig forklare. Det ligger lige nær hen ad vejen. Jo, jeg er lige jo sådan en jendags udflugt i København. Jo, jo. Jeg er sådan en slags tryllekunstner. Ja. Jeg for selvom ved, at jeg kan få de bryster til at bevæge sig uden at røre med dem. Ja, ja. Kom med dig. Jeg har godt været en øl, da. Okay. Du kan selv hjælpe til, hvis du lige lukker øjen. Tryll, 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 tryll! Hvad laver du? Du rører ved dem? Ja. Øv at tab. Grøn eller klassik?